Hey guys, jeg har taget turen til dag for at fange Pokémons. Så er du Kasper, og det er det, der skal ske i dag. Hey. Hej. Hey, hey. Skal I også fange Pokémon? Vi har et billede. Okay, men så kom og tage et billede. Så går vi her. Pokémon Walk. Vi skal fange nogle mons. Vi skal fandme fange nogen. Fange nogle mons. Sådan det bare. Jeg tror, jeg vil fange alle Pokémon, der er på den her tur. Ja, okay. Det er noget. Holy shit. Er der bare mange, eller er der bare mange? Du har hatten klar. Jamen, det er safari. Vi er på jagt. Er den klar nu, eller hvad? Ja, jeg har ventet den om op. Så betyder det, at der er endnu mere ballade. Det er ikke for sjovt, det der. Jeg tror faktisk, det hjælper. Vi fanger en de dobbelt så sjældne som mig. Det er ikke godt. Det er fandme ikke fair. Så er vi lige stadig af bussen. Hvad så, Freja? Og Freja, hun er sur. Nej, jeg tror, hun er sulten. Vi skal hjem og have noget at spise. Vi skal hjem og noget at spise. Ja. Vi havde lige været inde nu til det der Pokémon Walk der. Det tog lidt tid. Og nu er vi på vej hjem til Kasper. Vi skal lige hjem og med Freja, og så skal vi lige hjem og lave en video. Og så skal vi ind igen i byen senere til noget Pokémon. Eller også nede ved havnen. Har du styr på det? Jeg holder hende roligt. Ja, okay. Det er meget standard, så det... ja. Så det... Jeg kan ikke se en skid her. Jeg tror i hvert fald, man kan se os med lyset. Ja. Det er bare lys. Det er fucking varmt, mand. Det er fucking varmt. Hvad så? Jeg kan ikke se. Det er fucking... Altså, vi har solen lige smasket, og det er fucking varmt i dag. Det er... Det værste, det 25 grader, tror jeg, eller sådan noget. Guys, vi kan ikke se noget her. Vi skal jo gå over. Vi går herover. Her. Se det her. Det er 10 km ikke det her. Nu prøver vi. Se hvad det bliver. Kom nu 10 km. Kom nu. Kom nu. Wow. Er den god? Det tror jeg. Jeg har den ikke. Har du den ikke? Vi skal lige se, hvad CP'en er i. 573. Det er Lapras. Altså 573, det er godt nok til mig jo. Den er faktisk den er rare. Det er den højeste jeg har. Den er rare i virkeligheden. Er den rare? Ja. Hvad så guys, man? Rare Pokémon. Jeg tror faktisk jeg har 2. Der er en mere, der er en mere. Er der et mere? Ja. Der er 2 10 km, så let's go. Kom nu, please, please. Det er 2 10 km, så kom nu. Eevee. Hvad fanden er det? Det er Ornix, tror jeg den hedder. Er den god? Skal lige se, hvad level den er i. Det kommer an Den har jeg heller ikke. Det er kun CP, det går ud på her. Okay. Okay. Jeg er måske ikke så heldig. Nej, det kan ikke udvikle den. Fuck, noget lort, mand. Det smager sygt godt, det gør. Hvor er det, vi skal hen nu, Kasper? Vi skal ind på Bones. Hen på Bones, du. Så er der mamma, du. Din fortabte søn. Vi har fundet ham, Kasper. Står han og hejler. Ja. Sig Kejl. Er det godt, Kasper? Jeg får den stærk. Og jeg tror ikke, hun synger den med. Jeg ved ikke, hvor hun er henne. Jeg tror, hun koger. Det er sådan en surprise, tror du ikke? Tror du ikke, det er surprise, Kasper? Er det godt? Okay, han er faktisk Pokémon, han har ikke tid. Der er bare en Pokébot, der lige er lidt væk. Har du spillet? Ja, okay. Så jeg er fucking done, jeg kan ikke spise mere. Ja, heller ikke. Du har sgu da spist op. Nå ja, det er derfor, jeg ikke kan spise mere. Ja, okay, true. Skal vi ud og spille noget med Pokémon? Hey guys, så er jeg lige været henne, hvor Kasper, han fejler nogle i et gym. Jeg klarer lige gym. Og så blev han slået ud. Og lige da han blev slået ud, der overtog jeg det lige efter.
foran ham der skulle til at overtage det. Ja, det var lidt douchebag, var det ikke? Jo, men det var min første gym, jeg overtog, uden at gøre noget. Så jeg er bare god her, ikke? Jo, det er sådan okay. Det er jo en bedre måde at gøre det på. Man skal ikke have fight, altså. Nemt. Nemt, siger jeg til jer. Nemt. Easy. Efter jeg nakkede den der... ja. Efter jeg nakkede den der... det der gym der... Det var lige efter, vi var den spise. Nu skal vi hen til Paradise. Og måske have en is, hvis vi gider. Jeg ved ikke helt, om vi gider. Er det ikke paradis? Skal vi have det? Det er paradis. Skal vi bare have 2 kugler? Det hedder paradis. Ja, vi tager 2 kugler. Paradis. Det hedder Paris. Paris. Anyway, der skal vi ind nu, og så skal vi lige ned på havnen. Er det ikke ned på havnen, vi skal? Mosen. Ja, der kommer flere sådan gode Pokémoner. Så vi skal ned på mosen og fange Pokémons, og så skal vi hjem efter det. Eller jeg skal i hvert fald. Ja. Ej, du bliver bare her i Odense. Ja. Men det er status i hvert fald. Er det en god is, Kasper? Det har jo ikke smagt endnu. Jeg overvejer lidt Rasmus Klum. Ja. Men lige for sådan en dum. Den skulle du have taget. Rasmus Klum minder lidt om dig. Nej. Skete der? Jeg var lige ved at skide buksen. Jeg fik lige en Eevee i 636. Øj, det var godt, mand. Hvor mange bolde smed du væk? Jeg ved ikke, hun væk, jo. Jeg ramte den jo. Fuck, må jeg lige se her. Det der, det er ikke noget. Det er ikke sovs, jeg har spildt. Nej, okay. Der er 2 lures her. Vi sidder og farmer Kasper. Det går hele mørket, gør. Vi er enige. Nu er Lasse også kommet. Han farmer. Lasse Vestergaard hedder han. Lasse Vest. Og han er lige over at snakke med en fan, så det er meget godt. Lasse Hest. Så. Hestegård. Ja. Lasse Gårdhest. Hvad hedder det? Men det er det, vi vil lige nu. Og skal vi se, om jeg kan få den her, hvis det ikke er... rip min task. Her er en Pokémon. Det er det, vi selv laver lige nu. Far må bare løse, mand. Indtil vi skal hjem. Så det er pisse fedt. 460 frames per second. Hvor kan du se det? Kan jeg bare fornemme på det. Vi laver ikke YouTube. Nej, det gør vi ikke. Prøv at fange Pokémon. Men nu laver den sikkert det der... Men vi kan ikke fange Pokémon og dyrt, hvis der er søvnerne, de er fucked igen. Søvn, de er helt fucked. Vi kan ikke engang fange Pokémon. Så nu går vi bare rundt af stener. Det er også fedt nok. Stener. Fordi Odense det er en fed by jo. Ja. Odense er en dejlig by. Det er det faktisk. Fyn er fin. Ej, nu skal jeg gøre det der, sætte det der til. Jeg tror det bugger. Den skider dem ud. Hvad sker der, mand? Jeg skulle finde en sidedog, og så gør den det der. Jeg tror aldrig på dig igen. Sorry, jeg troede bare, du fik Great Balls, men det er så længe siden, jeg har... Jeg er level 10, og det sagde, jeg fik den der, og så lyver han. Det er så længe siden, jeg har været der jo. Hvorfor? Fordi jeg er 22. Jeg tager hjem.